Man skal hoppe. Man skal hoppe? På sådan nogle af de der på ballonerne på en af iPad'erne. På nogle balloner? På iPad'en. Er det en iPad, tænker du? En stor iPad, hvor der er sådan en stor en, der ligner en iPad, men den er bare større. Den er bare større end en rigtig iPad. Så skal man ligesom gøre sådan her. Så man skal bruge sin krop? Man skal gøre sådan. Man holder på en ballon, og så en på den anden ballon. Og de må ikke springe, og man må ikke stå på jorden, for man skal hoppe på alle ballonerne, uden at man kommer til at stå. Hvordan spiller man på det? Man skal trampe på fødderne, og lægge på maven. Hvad for noget kan man spille på det der gulv? Det ved jeg ikke. Du ved det ikke? Nej. På lommer. Spil balancespil? Hvad går det ud på, Johanna? Ej, det var ikke rigtigt. Og nu skal den lige registrere det. Prøv at gå væk fra brikken og træk igen, ja? Hvad har I skrevet til, piger? Farveblyant.